prøver lige at høre den der turbolyd der, Leonor, så lige slap af. Hvis jeg nu siger 600.000 kroner, så siger jeg, at det er meget. Er det den bil, du kører i? Er det en M3? Kunne det være en, måske en CLA 45? Hvad er det? Nej. Det er en Toyota Yaris til 600.000 gode danske kroner. Wow. For 600.000 kommer man langt. Både med hus og køkkenhave. Men 600.000 for en Yaris, så må den være lidt speciel. Så må det virkelig være speciel. Altså, og jeg tænker, at vi er på Danmark, og jeg har ingen racerbane, så derfor laver vi 0-80. Så må vi se, om det er det, der ligesom afgør, om den er speciel. Man kan sige, at sidste gang jeg lavede 0-80, der fik jeg en reprimande fra Albertslund Kommune, for der var en fra Jylland, der sagde, at det var omsorgssvigt. Men det var også en Lamborghini Huracan Performante Spider. Nu har jeg så hørt på, hvad I siger, og så laver jeg launch control i Yaris. Så det vi gør er, at vi tager den, lukker traction controllen, tager den i track mode, og så laver vi lige 0-80 her. Lyder ikke som en normal Yaris. Det gør den altså ikke. Hvis det ser lidt voldsomt ud, så var det også. Ja, jeg synes egentlig, det var meget passende at gøre det i min forældres have. Fordi at, altså, mine forældre har en stor have, min far er præst, staten betaler. Og så er der også det punkt, at jeg ikke har lyst til at blive set i en Yaris. Så her, blandt høje lindetræer og gamle præster, som ligger begravet over i gravhøjen der, så står jeg her nu. Med Yaris'en. Altså, igen, 600.000 kroner for en Toyota. Yaris. Det er en Mazda. Er det det? Ja, det er ikke en Mazda. Men den koster sådan en. Hvad koster den? Ja, den koster gang 60, 400.000. Eller 600.000. Ja, ikke sindssygt. Jeg skal forresten lige spørge mig selv, hvornår er det sidst, vi har haft en Toyota her på kanalen hos Gran Turismo? Det er aldrig. Aldrig. Fordi Toyota ikke laver noget fedt mere. Det er 20 år siden sidst. New Supra. Hapyo. Front Drive. Toyota des. Så er der nogen, der siger, om den der nye Supra der, hvad er det for noget? Hvad? Det er en BMW med Supra badge. Har overhovedet ikke noget med Toyota at gøre. Så hvorfor er det, vi overhovedet har det her med i dag? Det er fordi, at det er meget, meget specielt det her. Altså, den normale Yaris, som er en af Danmarks mest sælgende biler, er det fedt? Hej! Hvis du hedder Bent og Lis og bor i Hedensted og har et kakkelbord og Danmark fjernsyn, altså træsko og en lyserød fluesmækker og en schæferhund. Det er det, de godt kan lide. Ikke så meget speederen. Slip speederen. Men det her, det er en Toyota, som Bent og Lis ikke har lyst til at købe. Og prøv at høre her, med hånden på hjertet. Altså, man kan ikke sige, Toyota Danmark, men jeg prøver at høre her, der er absolut ingen betalt medlemskab her, eller sponsoreret indhold overhovedet. Jeg har i de sidste 2 år drømt om at få lov til at køre den her bil her, fordi det er en, hvis ikke den bedste hot hatch i verden. Altså nu ved jeg ikke, om I kender Bent og Lis, men Bent og Lises Yaris, altså den nye Yaris, den fås kun med 5 døre. Fordi man er meget praktisk anlagt, når man er fra Hedensted. En GR Yaris fås kun med 3 døre, og det vil sige bagagerum og 2 døre her. Og hvorfor? Er det fordi, det skal være mere smart? Nej, det er på grund af rallyregulationer.
Den her bil er udelukkende bygget for, at Toyota kan køre rally. That's it. Selve taglinjen er 10 cm lavere på en GR Yaris end den normale Yaris. Og er det fordi, den skal se mere sportig ud? Nej, det er fordi, at man skal kunne sætte en kæmpe stor hækspoiler her. Det eneste, de har taget fra Benz Yaris, det er lygterne her foran, sidespejlene og lygterne bagved. That's it. Det her tag her, det er ikke noget forbindende, Lis. Nej, fordi det her, det er et kulfibertag på en Yaris. Ja, ja. Lavere vægt, mere stiv bil og Randers effekt. Altså fronten er meget aggressiv. Altså man kan tydeligt se, at den er virkelig, virkelig har brug for at køle her. Den her, det er faktisk en spoiler. Selvom det føles lidt billigt, så sørger den faktisk for at holde bilen nede ved høje hastigheder. Og så er det også lige vigtigt at nævne, at der er ikke så meget T. Hansen-styling på den her bil, som man kunne tro. For eksempel de her vents her, de er ægte. Du hækker helt hånden derind. De sørger for at lede luften ind til bremserne, så de bliver kølet. Det her er dog lidt T. Hansen, fordi det er sådan noget fake. Altså fake plastik, der ligner carbon, og de her vents gør ikke noget. Det er en Yaris for fanden, selvfølgelig. Så selvfølgelig er der lidt. Bare lige til info, så er bagenden på den her Yaris 6 cm bredere end på den normale. Og fordi den er bredere, så er der også mulighed for at putte større skærmkasser på. Her! Og det giver bedre aerodynamik, siger de. Ja, ja. Så har den også fået en lille fin spoiler og en diffuser. Og så til det mest interessante af det hele, det er, at den her bagkofanger her, er ikke lavet af plastik, men sådan en sammenkogt ret af døde fisk og sand. Så prøv lige at se, hvordan den flexer. Den vejer så jo sådan noget 400 gram. Det er ikke i stykker, sådan er det bare. Jeg har lånt den af Toyota Danmarks presseafdeling i dag. Og så vil jeg sige noget pænt om. Nej, det er fint, den her. Den er rigtig dejlig hurtig. Ja. Lige ud, bare lige, den har den mest kraftfulde 3-cylindrede turbomotor, der findes i verden. Og meget, meget specielt firehjulstræk. Vi skal lige have den ned i track mode her, sport. Den, ja. Kommer der en bil der? Hvis den nu er langsom i optræk. Det er den ikke. Og så har den automatisk mellemgas, men det kan du. Hvad er mellemgas? Det vil sige, at den gasser op mellem gearne, så det lyder som sådan en racerkører. Mm. Det lyder sgu godt. Vi skal bare slippe. Oh my god. Du kan godt mærke, at det er lidt, det er lidt vildere, ikke? Jeg kan bedre forstå, at den kostede 600.000. Altså, det er virkelig sådan en, man ikke kan skue på hårene. Ja, ikke også? Altså, den ser ud, som om den ikke kan ret meget, og så kan den en masse. Det er måske også pointen. Lad være med at overdrive med udseende, så til gengæld have det i det indre. Men den der motor lyder falsk. Det vil sige, at den lyder så dårlig, at de har sat en ingeniør til at lave en falsk motorlyd gennem højtalerne. Er det rigtigt? Ja. Er det den, man hører nu? Ja, du skal bare ned i andet gear. Det kan den godt. Det er tredje. Okay, den kunne jeg godt have lyst til at have, den bil her. Er det ikke vildt? Hold da kæft. Godt landbetjenten er på ferie. Jeg har kørt næsten 40. GR Yaris'en har 260 flere punktsvejsninger end den normale Yaris for at gøre bilen lidt mere robust og stabil og stiv. Altså, det her er aluminium. Det her er aluminium. Og bagklappen er også aluminium. Hvis du godt, at du sparer 24 kilo totalt i forhold til den normale Yaris. 24 kilo? Det er helt sindssygt. Prøv lige at tjekke de bremser der. 365 mm i diameter. Det er større end på BMW Supra. Det er da sindssygt, det der. En 1,6 liters 3-cylindrede turbomotor, 261 heste og 320 moment. Det er en ufattelig grim motor. Det er derfor, de har puttet det her lort på. Prøv at se her. Det er jo seriøst. Det ligner jo mine forældres lille note, det her. Lyder også på samme måde. Det, man kan sige, det er, at GR Yaris starter på 499.000. Også fint nok. Men altså, så kan du så få en masse options. Den her, det er så den dyreste, du kan få overhovedet. For den har det, der hedder Circuit Pack. Altså sådan en track pack, som giver en masse forskellige små ting. Altså det eneste, der er interessant, det er, at den har altså differentialespærre. Hvor mange? To. Foran og bagved. Hvor er det sindssygt. Altså, så betaler du så lige 100.000 ekstra for alt det der. Men altså, hvis du godt går all in. Hvis du allerede har gjort noget dumt, så kan du godt gøre det voldsomt igen. Bilen er jo selvfølgelig hurtig. Altså den er 5 sekunder fra 0 til 100. Leonora, fokus. Interiøret er også lidt specielt. Rattet er et læderrat med røde syninger.
det her, det er en manuel gearstang, fordi bilen kun fås med en manuel gearstang. Og så er den også placeret højere oppe, altså den her, fysisk, end den normale Yaris. Altså så skal man ikke synke så lavt med sin arm, ligesom man ikke skal synke så lavt livet ved at vælge den normale Yaris. Så får du de her sportsæder, som omfavner dig godt. De er Alcantara, så du ikke glider ud af døren, når du drejer i et sving. Og så er der det, altså det er det bedste. Og det er det første firehjulstræk, Toyota har udviklet i 20 år. Er det ikke vildt? 20 år, du! Hvad fanden har de lavet? For lige at vende tilbage til Bent og Lis fra Hedensted, så kan man måske også godt forstå, at de vælger den normale Yaris. Fordi at... det kan man så ikke, men altså... Fordi den normale Yaris har 286 liter i bagagerummet. Altså plads. På grund af firehjulstrækket, så er der 174 liter her. Så du kan ikke få din chef og hun opbændt. Jeg ved godt, det er snart madtid, men jeg siger bare, ved du godt, at det her firehjulstræk i den her GR Yaris er meget specielt og meget anderledes end det, du finder på andre biler? Der er nemlig nogle festende tyskere, altså nogle festende tyske biler, som også siger, at de har firehjulstræk, men så kører de sådan nogle gange med forhjulstræk og lidt med bagløs. Sådan er det ikke. Den her har permanent firehjulstræk. Permanentos. Ikke? På en Yaris. 60% foran og 40% hele tiden. Så er det. Men det er bare i normal mode. Ja, det er jo bare i normal mode, for det er når du skal have den i track mode, hvor den blandt andet, det lyder på samme måde. Hvor ser den det der? Ja, du ser motoreffekt. Besøg din forhandler. Min bil er gået i stykker. Den er simpelthen gået i stykker. Jeg har ikke gjort noget. Vi prøver lige at genstarte den. Er det bedre nu? Nu er den ikke limpmål mere. Det jeg prøvede at sige, inden bilen gik i stykker, det var, at hvis du gerne vil have lidt mere Randers-effekt, som man kalder det, så kan man trykke på en knap hernede, som hedder Sport og Track. Og når du trykker den over i Sport for eksempel, så får den 70% kraft på baghjulene. Det vil sige, at du kan drifte, ligesom en rallybil. Tager du den Track? Hvilket er det fedeste at køre i, tror jeg, så er det bare 50-50 hele tiden. Pedalerne er aluminium, og ikke nok med det, så er koblingen tungere, altså den er designet til at være vægtet mere, fordi det giver bedre feel, altså speederen er mere responsive, også fornemmelsen, den er blødere, tyndere, alt muligt, og så er der sådan en plastikting mellem bremse og speeder, så din fod ikke går ned, når du laver hele en tog. Der er alt muligt at sige, det er fedt. Men den ser bare ikke så godt ud, altså det, men på den anden side, det er ligesom... Og finde en pige, der ikke er særlig smuk, men når man så får snakket med hende, så er hun faktisk ret vaks og interessant og charmerende. Sådan den her bil. Kedelig, udvendig, men spændende endelig. Lyt på præsten. Jeg synes lige, når vi står her og venter på, at blæen er fyldt, at vi så lige gennemgår nogle knapper. Fordi der er ting her, som man ikke får på en normal Yaris. For eksempel, der er den her IMT-knap. Og det her, det er automatisk mellemgas. Så trykker du på den, så sørger den selv for lige at gasse lidt op mellem gearne, så du virkelig kan spille Brian. Det her, det er traction control. Og jeg kan love jer for, når du slukker det her, så slukker det. Det er ikke sådan noget halvt semi-jæret, jeg prøver lige at redde dig. Det er totalt off. Det den her bil også får, fordi at det er jo en GR Yaris, som den normale Yaris ikke får. Altså hvis en normal Yaris har det her, så er der i hvert fald et eller andet, som ikke er helt normalt. Men den får for eksempel de her modes her. Sådan et turbo bar mode, hvor man kan se, hvor meget turbo nu bruger sig. Og så er der også sådan et torque vectoring schema her, hvor man kan se, hvordan den deler kræfterne ud på de fire hjul her. Bilen kommer med Apple CarPlay og Android Auto og sådan noget der. Den har ikke navigation, men det har du jo på din telefon, ikke? Så det er jo lige meget. Er det ikke rigtigt? Skifter den selv gear? Nej, det går du. Hvor kæft, man er ligesom at være ude og flyve det. Det er ret vildt, hva'? Hold da op. På sådan en lille en. Ja, det kan være, det må jeg sgu nok sige. Ja, man skal altså, have. Det er virkelig, der kan man se skinnet bedrager, det må jeg nok sige. Ja. Og måske er pointen simpelthen, at det ikke altid det ydre, der tæller, men det indre. Tak fordi I så med.